Hej Anna. Hej Louise. Hej Bolette. Hej. Velkommen til dagens afsnit af Syg Snak, hvor vi dykker ned i forebyggelse af smitsomme sygdomme. I tidligere afsnit der har vi talt om, hvordan man behandler bakterielle infektioner med antibiotika, og også hvilke konsekvenser det har. Men i dag der skal vi snakke om de infektioner, man ikke kan behandle, men til gengæld kan forebygge ved hjælp af vacciner. Den første vaccine blev opfundet af læge Edward Jenner i 1796, og den virkede mod koppevirus, der var meget alvorlig med høj dødelighed og risiko for alvorlige men. Siden har man udviklet adskillige vacciner og faktisk udryddet sygdommen i de dele af verden, hvor der har effektive vaccinationsprogrammer. Men nu hvor rammerne for selv at indsamle viden via internet og social media, de er blevet meget brede, så er der også en stigende tendens til, at folk bliver skeptiske over for at få sprøjtet en ukendt væske ind i deres krop. Og i det her afsnit, der vil vi prøve at gøre os klogere på, hvor stor en betydning vacciner egentlig har for forebyggelsen af alvorlige sygdomme. Og vi vil også se på, hvilke etablerede vaccinationsprogrammer vi har i Danmark, og også hvorfor det er så vigtigt at følge dem. Så læn jer tilbage og bliv klogere på et af de mest effektive foranstaltninger i folkesundhed. Velkommen til Syg Snak. Og med os i dag har vi Bolette Søborg, som er læge, Ph.D. og leder af afdelingen for vaccineforebyggelige sygdomme på Statens Serum Institut. Bolette, du ved ekstremt meget om udbrudsepidemiologi og hvordan man forebygger de her sygdomme, der pludselig kan gribe om sig og udgøre en reel samfundsrisiko. Men vil du ikke starte med at kort fortælle lidt om dig selv og dit arbejde på Statens Serum Institut? Jamen, det vil jeg. Jeg er uddannet læge og sidder på Statens Serum Institut dels som leder af det afsnit, der har med vaccineforebyggelige sygdomme at gøre. Men jo også fordi jeg ved noget om infektioner og også om at forebygge dem med vaccination. Så mit arbejde her på Serum Instituttet, det går jo dels på at overvåge, om de sygdomme, vi vaccinerer overfor, de også forholder sig i ro, og også om folk tager imod de vaccinationstilbud, vi har. Tidligere der har vi altså snakket om bakterier, og dem kan man heldigvis i de fleste tilfælde behandle med antibiotika, men det skal også bruges med omtanke, for bakterier kan blive resistente og svære at behandle. Men bakterier er jo altså ikke den eneste type af små mikrober, som kan gøre os mennesker syge. Der er en anden stor gruppe, som er virer. Bolette, hvad er en virus egentlig? En virus, det er jo også en organisme, som er mindre end en bakterie. Og det, som I også selv nævner her, der er forskellen, det er, at man ikke som sådan kan forebygge virus med antibiotika. Man kan forebygge, kan man sige, mod virusinfektioner ved hjælp af vaccination, men også i visse tilfælde kan man faktisk også behandle det med det, der hedder antivirale lægemidler. Men du står altså et andet sted med virusinfektioner, end du gør med bakterielle infektioner. Jeg skal dog sige, at der er jo også bakterieinfektioner, vi faktisk kan vaccinere overfor. Vi har for eksempel pneumokok-vaccinationen i børnevaccinationsprogrammet, så det er ikke sådan en til en, at vacciner udelukkende er lavet til at forebygge virale infektioner. Og der kommer flere. Ja. Så det skal vi nok også lige huske på. Så har vi jo også haft covid, som I kendte, eller kan man sige alle kendte til, under pandemien. Og det er jo også en virusinfektion. Og der blev jo i rekordfart udviklet en vaccine til forebyggelse. Og det må man sige, det var jo helt enestående i udviklingen af vacciners historie. Men altså nu nævner vi lige vaccine ret meget her. Hvad er en vaccine egentlig? Hvordan virker en vaccine? Jamen en vaccine virker sådan, at du gerne vil have kroppen til at bekæmpe en infektion, når du møder den. Og det vil du gerne have, at kroppen er klar til. Og det er det, vacciner kan. Du sprøjter en lille smule agens ind i kroppen, som gør, at dit immunforsvar er i stand til at genkende infektionen, når du får den. Og så er du altså klar til at bekæmpe den. Og det vil sige, at vacciner, de kan både sådan helt forebygge, at du får infektionen. Nu nævnte vi kopper lige før. Men det kan jo faktisk også godt være, at du godt kan blive smittet, som vi for eksempel ser det med influenza og også med covid. Men til gengæld bliver du ikke alvorligt syg. Så det vil sige, at du er altså klar til at møde infektionen, og derfor også klar til at bekæmpe den med dit eget immunforsvar. Er der nogle ulemper forbundet med vaccine?
Altså man kan sige, at en vaccine er jo en medicinsk teknologi, og det er sådan, at alt, der har en virkning, også har bivirkninger. Så det er jo vigtigt at huske, at når man tilbyder vacciner i forbindelse med et vaccinationsprogram, altså det vil sige til mange mennesker på én gang med til visse grupper, jamen så skal man hele tiden afveje, hvad er effekten over for den pågældende sygdom i forhold til, hvad er det for en risiko, personen løber ved at få vaccinen. Og det leder os lidt hen på vores første myte, som vi gerne vil spørge dig om. Det er, om alle sygdomme kan forebygges med vacciner. Man kan sige, at man kan kun forebygge, hvis der er udviklet en vaccine mod sygdom, og der har vi jo sådan historisk jo ikke haft utrolig mange vacciner at gøre godt med. Der sker rigtig meget lige nu, fordi man er kommet hurtigt fra start med de her mRNA-vacciner i forhold til covid. Men det er klart, at det er utopia at tro, at vi får vacciner over for alle de forskellige former for agens, der findes. Og nu nævnte du også corona lige før, og under coronatiden, der var forskellige begreber, som nogle mennesker måske, for dem var de helt nye begreber, og for andre var det måske kendte begreber. Et af dem var flokimmunitet. Kan du gøre os lidt klogere på, hvad flokimmunitet er? Det er et epidemiologisk begreb, hvor man siger, at fordi man har så mange i en befolkning, der er immune, så kan man sige, at man gør hele gruppen eller flokken immun. Så det vil sige, at hvis man når en vis procentdel af immunitet i en befolkning, så beskytter man den resterende, som ikke har immunitet. Og det kan jo for eksempel være folk, som ikke er i stand til at mønstre et immunsvar, fordi de for eksempel er syge, eller at de er for unge til at få en given vaccine. Og det der flokimmunitetsbegreb, det kan man lykkes med nogle sygdomme, men ikke med alle. Og så er det også forskelligt, hvor høj en immunitet man skal opnå, for at man har det, man kunne kalde flokimmunitet. For det betyder faktisk noget, hvor smitsom en given sygdom er. Jo mere smitsom, jo højere flokimmunitet. Så det varierer fra sygdom til sygdom? Det gør det nemlig. Og et andet begreb, som vi mødte under coronatiden, det var, når vi snakker vacciner, det er vaccineeffektivitet. Hvad dækker det over? Det er en måde at måle, hvor godt en vaccine virker i befolkningen. Man kan sige, når man sender en vaccine på markedet, så er den godkendt i de regulatoriske lægemiddelmyndigheder, altså i Europa er det EMA. Og der har man selvfølgelig sendt for eksempel forskellige dokumenter ind, som beskriver, hvor godt en vaccine virker. Det er den måde, man har målt det på i de studier, man har lavet, og de er jo sådan meget ideelle. Men man vil egentlig også gerne måle, hvad sker der så, når man giver den til rigtig mange uden befolkning, hvor folk er meget forskellige artede. Og det er altså et mål for, når man så giver den i Danmark, et program, hvor godt virker den så egentlig. Det er lidt tilbage til det, du nævnte tidligere med, at man godt kan blive syg, men med måske mildere symptomer på nogle sygdomme. Er det det, man måler? Man kan sige, at vaccineeffektivitet som begreb siger ikke noget om, hvad man gerne vil måle på. Men det mest, vi måler på, er over for indlæggelse. Altså alvorlig sygdom. Og det er fordi, for eksempel i de covid-programmer, vi har nu, jamen der vaccinerer vi for at forebygge alvorlig sygdom. Så derfor vil vi også gerne se, hvor god er den så til det. Så det er ikke nødvendigvis, om nogen risikerer at blive syge med covid igen, for eksempel? Nej, det er ikke det, vi måler, hvis vi for eksempel kigger på vaccineeffektiviteten over for covid eller influenza. Vi har jo talt lidt om ulemper over for vacciner lige før, og noget af det, vi også rigtig tit hører, det er jo det her med bivirkninger, som du nævnede. Vores indtryk, det er, at mange folk godt kan være bekymrede for bivirkninger over for vacciner, og også kan have svært ved at forstå forskellen mellem almindelige milde bivirkninger, og så sjældne alvorlige bivirkninger. Og så i og med, at vi hører mere og mere fra sociale medier og presse og så videre, så kan det jo også være lidt nemt, at man lige pludselig bare ser en kæmpe stor fare i en lille smule af det, man hører, når man ikke har en solid videnskabelig baggrund. Kan du forklare os lidt om forskellige slags bivirkninger, og hvorfor man måske ikke nødvendigvis skal være meget bekymret for dem i forbindelse med vaccination? Altså det er jo vigtigt at slå fast, at man skal altid have mulighed for at spørge. Og det skal man jo gøre dels der, hvor man tager imod sin vaccine eller sin vaccination, og så også, hvis man er i tvivl, jamen selvfølgelig søge viden om det. Det er sådan, at når man godkender en vaccine,
så undersøger man også i de studier, om der er bivirkninger. Og det vil sige, at dem, der indgår, de skal rapportere bivirkninger til studieprotokollen. Og det er så dem, som bliver opsummeret og indskrevet i for eksempel produktresuméet for den pågældende vaccine. Så der står altså, hvad har vi observeret, hvad mener vi kan være forårsaget af vaccinen, og så deler man det op i, hvor hyppigt det er. Altså om det er en mere almindelig, eller en sjælden, eller meget sjælden bivirkning. Så er der jo også det, at når man så går ud og kigger på det i en befolkning, hvor rigtig mange får en vaccine, som man jo så med covid, så skal man også være villig til at ændre på det, der står i produktresuméet, fordi det er jo lavet på studierne, men nu har vi så også observeret en masse andet i en befolkning, og endda i rigtig mange befolkninger rundt om i verden. Så der kan komme andet til. Og der har man jo også, kan man sige, som person mulighed for at indberette bivirkninger, hvis man mener, man har nogen. Så man kan sige, at det er en vekselvirkning mellem, der er noget, man ved om vaccinen, det skal man søge information om, for ligesom også at betrygge sig selv, eller i hvert fald informere. Det er jo frivilligt. Og det er jo så også noget, man kan spørge de sundhedsfaglige om. Men derudover, så har man altså også selv mulighed for at indrapportere, hvis man mener, at man får nogle bivirkninger af at blive vaccineret. Og hvor indrapporterer man det henne? Lægemiddelmyndighederne i Danmark har et indrapporteringssystem. Så via ens læge, for eksempel. Nemlig. Og lige for at opsummere på den her snak, så lad os kigge på vores anden myte. Vacciner har skadelige bivirkninger og langtidseffekter. Altså det er jo sådan, at når vi siger ja til at få en vaccine i program, så har vi lavet en vurdering på tværs af mange fagligheder, som handler om, hvad er det, vi gerne vil forebygge, hvad ved vi om vaccinens effekt over for den forebyggelses mulighed, og hvad er der så af bivirkninger. Og det er den balance, der hele tiden ligger i det, så man kan ikke gå ind og sige, at en vaccine er fuldstændig uden bivirkninger, men det vi kan sige, det er, at den er opvejet i forhold til effekten. Så man kan sige, at der vil altid være bivirkninger ved noget, der har effekt. Og derfor så skal man jo selvfølgelig igen, man skal kigge på, hvad det er for bivirkninger, der er kendt. Men man skal også have tillid til, at det er vurderet af fagligheden, at der er bivirkninger, som vi mener er begrænsede, og der er en effekt, som vi mener er væsentligt. Og så skal man selvfølgelig se på, hvem er det, der får tilbudt en vaccination og overfor hvad. I dag der snakker vi med Bolette Søborg, som er leder af afdelingen for vaccineforebyggelige sygdomme på Statens Serum Institut. Og hvis vi lige vender blikket mod forebyggelse af sygdomme gennem vaccination, hvorfor er det så, at vi skal forebygge sygdomme? Jamen det er sådan, at vaccination er jo en af de allermest hensigtsmæssige folkesundhedstiltag, vi kender. Det er jo sådan ret unikt, at man kan forebygge en infektion eller en mulig alvorlig sygdom ved at vaccinere sådan, så man selv er klar til at bekæmpe den. Og vi kan jo se gennem historien af vacciner i nævnte kopper. Man kan også se polio, som nu er meget, meget begrænset til stede i verden på grund af nogle meget, meget strategiske indsatser. Og det havde jo ret fatale konsekvenser for de sidste polioepidemier, vi havde i Danmark i midt-40'erne og 50'erne. Så man kan sige, at der er altså et kæmpe forebyggelsespotentiale. Men det, der også er særligt ved vaccination, det er jo, at vi tilbyder det til en stor gruppe. Og det er jo lidt sådan, at man får en vaccination, men man ved jo ikke, om man nogensinde møder den infektion, som man bliver vaccineret overfor. Og det er sådan ligesom den dualisme, der er i det. Vi forebygger noget, som vi ved kan være potentielt enten meget sygdomsfremkaldende eller meget alvorligt. Men det er jo også ud fra en forudsætning om, at du på et tidspunkt møder det i fremtiden. Under covid, der valgte man i Danmark og Sverige 2 ret forskellige strategier. Og i Sverige, der valgte man at gå lidt mere efter en naturlig immunitet, og herhjemme, der valgte vi en vaccineinduceret immunitet. Og hvad er forskellen på de 2 ting egentlig? Jeg tror faktisk, det er lidt af en myte, at det var så forskelligt. Ja. Jeg tror faktisk, når man ser på, hvordan man udrullede vaccinationsprogrammerne i Danmark og Sverige, så var de faktisk ret ens. Men hvis vi tager sådan mere fat i de 2 begreber, så er det jo sådan, at når man møder en infektion, så vil du også selv skabe immunitet efter infektionen. Det vil sige, at du vil kunne genkende en lignende infektion på et andet tidspunkt,
og derfor i mange tilfælde være immun eller delvis immun. Og taler vi om corona, så vil det være delvis immun, fordi man hele tiden har forandring i virus, der gør, at man ikke er fuldstændig immun. Men noget immunitet har man fået. Når man vaccinerer, så får man lidt samme effekt. Og så kan man sige, når man kombinerer de to ting, så får man det, der hedder kryds- eller hybridimmunitet. Og det vil sige, at man har vaccineinduceret immunitet, og man har immunitet efter en infektion. Så man siger, i det her tilfælde, der opererer man altså med immunitet efter vaccination, immunitet efter infektion, og så en blanding af det. Og man siger, efterhånden, som man er bevæget sig frem igennem de her år i pandemien, så vil der være rigtig mange, der har haft begge dele. Vores tredje myte er jo, at det er bedre at blive immuniseret naturligt gennem sygdom end vaccination. Er det sådan? Nej, det er det ikke. Det er sådan, at man for nogle vaccinationer kan se, at man får et meget, meget højt antistofrespons efterfølgende, og som også er højere end hvad man ser, når man får en naturlig immunisering gennem at være syg. Og så skal man huske, at det er jo sådan, at nogle af de vacciner, der er udviklet over for sygdomme, der kan være potentielt meget alvorlige. Og det vil sige, hvis nu vi tager mæslinger, at det er jo potentielt sådan, at nogle børn bliver rigtig, rigtig syge af det. En ting er, at børnene får et forløb, der altid er ubehageligt og generende for barnet og for familien, men for nogle børn, der er det altså også meget alvorligt. Og man kan sige, at det er nogle af de der alvorlige konsekvenser, man også gerne vil undgå. Så man kan sige, at immuniteten fra en vaccine kan være mere kontrolleret i nogle situationer, end ved at man møder sygdommen. Jamen det er jo fuldstændig rigtigt. Det er jo sådan, at hvis du lader en person møde sygdommen, så er du ikke immun, når du møder den. Det vil sige, at du møder den fuldstændig som det, man kalder immun-naiv. Og så er det nogen ikke er i stand til at kontrollere den infektion, de får, og så bliver de alvorligt syge. Hvor at når man er vaccineret, jamen så udvikler du ikke sygdommen, men du udvikler immuniteten. Og det vil sige, når du møder sygdommen, så kontrollerer du den infektion bedre, du får. Altså du har ikke sandsynligheden for den der enten infektion, eller at dit eget immunforsvar simpelthen overreagerer på infektionen. Nu vender vi blikket en lille smule mere over mod vaccinationsprogrammerne, og hvordan man ligesom udruller en ny vaccine i forhold til forebyggelse af smitsomme sygdomme. Fordi, hvordan vælger I, hvornår en vaccine skal udrulles, og hvilken befolkningsgruppe den skal tilbydes til? Og her snakker vi ikke nødvendigvis kun til ældre og svækkede borgere, for eksempel ved influenzavirus, men også for eksempel HPV-vaccinen, som startede med at blive tilbudt til en specifik gruppe unge mennesker. Det er sådan, at det, der kommer i vaccinationsprogrammer, og dermed tilbydes en stor befolkningsgruppe, det gennemgår en ret omfattende proces. Og den proces starter med, at man i det, der hedder vaccinationsrådet, kigger på det pågældende område. Og det er altså noget, der initieres af vores Sundhedsstyrelse, hvor man sidder i vaccinationsrådet og kigger på, hvad er forebyggelseseffekten? Er der en byrde af en sygdom, som er alvorlig nok og som er stor nok til, at man synes, det er væsentligt at gå ind og vaccinere en befolkningsgruppe? Og så kigger man jo på, hvor er den byrde henne? Hvem er det, der bliver alvorligt syge? Så hvem er det, der potentielt kunne have effekt af sådan en vaccine? Og så kigger man altså også på mere end det. Man kigger også på, om det er etisk at indføre den. Man kigger på, om det er sundhedsøkonomisk, sådan nogenlunde i balance. Man kigger på, hvor mange vacciner er der til den gruppe i forvejen, hvor mange stik skal de have på én gang. Og så kigger man selvfølgelig også på bivirkningsprofilen, og om der er effekt af det. Og hvad er SSI's rolle i det her? Dels så har vi folk, der sidder i vaccinationsrådet, altså det gør jeg, så jeg er med til at træffe de beslutninger. Dels er det sådan, at det er os, der beskriver sygdomsbyrden, altså hvad er det for en byrde af sygdom, og det gør vi, fordi vi overvåger den. Så vi kan altså igennem for eksempel vores registre for prøver i sundhedsvæsenet kigge på, hvor meget sygdom er der. Det kunne for eksempel være HPV eller RSV. Hvor meget RSV er der blandt en særlig gruppe af børn? Så hvor stort er forebyggelsespotentialet? Og så i den anden ende, hvis vaccinen den implementeres, jamen så er det stadigvæk vores rolle at se, betyder det så, at der bliver mindre af den pågældende sygdom, og også hvor mange tager imod det her, og hvilke grupper er for eksempel mindre tilbøjelige til at tage imod.
Og i nogle tilfælde, så en enkelt dosis af vaccine ikke nok. For eksempel med HPV-vaccinen, der skal man have flere doser. Så skal der en booster til, eller det kræver bare flere vacciner for at opnå immunitet. Hvordan ved man, om det er nødvendigt, og hvordan beslutter eller undersøger I det? Det er sådan, at når man indfører en vaccine i et program, så er det også SSI's rolle at indkøbe vaccinerne til programmet. Og dels den måde, man udruller programmet, men også den måde, man køber ind. Der vil man holde sig til det, som vaccinen er godkendt til. Det vil sige, hvis der står i produktresuméet, at den skal gives med en booster, som vi nævner, jamen så er det det, man dels indkøber til og dels putter i programmet. I helt særlige situationer, så kan man afvige fra det, men så vil det være på baggrund af en sundhedsfaglig vurdering, som igen ligger bredt, for eksempel i vaccinationsrådet. Så primært vil man gå med det, som den er godkendt til. Og så kan der være steder, hvor folk vælger at gøre noget andet, for eksempel fordi at det er meget dyrt. Og så kan man jo ad åre skele til det og sige, der kan man se, at der er nogen, der har reduceret på antallet af doser, eller forrykket dem lidt, og det er da egentlig gået godt. Er det noget, vi skal overveje, men så vil det igen være en faglig vurdering, hvor man går ind og kigger på effekten og sikkerheden. Og man skeler også til andre landes vaccinationsprogrammer og deres effekt af det. Ja, det gør man, og nu har det været meget oppe, og det har også været diskuteret i WHO, om man kan nøjes med én vaccine, for eksempel til HPV, fordi det er en dyr vaccine, og mange steder i verden er det svært også at få fat i folk igen, og man kan se også i Danmark, at antallet, der får første og anden dosis, alligevel er forskelligt. Ja. Hvor første dosis er super flot, anden dosis, der kommer vi lidt ned. Og der har man altså prøvet det nogle steder, og der vil vi jo så følge med i, hvornår er det så rentabelt at vurdere, om det er faktisk noget for os. Og der kan man jo sige, at vi står et lidt andet sted end i et sundhedsvæsen, som ville være voldsomt presset. Der kan vi ligesom sige, at det er måske ikke os, der som de første i verden behøver at bryde det, der står i produktresuméerne, men det vil altid være noget, man holder øje med. Som jeg husker det, nu er det nogle år siden, jeg selv blev tilbudt den, men jeg var ude i 3 doser dengang. Ja, så hvis den er reduceret til 2, så er der jo allerede sket en ændring, kan man sige. Det er der faktisk. Ja, og der har også noget med alder at gøre, sådan noget med, at man får den over eller under 15 år. Ja, okay. Men og her med det her 1 dose, der taler vi om det, vi kalder barneprogrammet, altså 12 års. Ja. Men igen, det er noget, vi vil holde øje med, fordi at der er jo ikke nogen grund til ikke at være med, hvis det viser sig, at det er effektivt. Men vi vil nok ikke være first movers på sådan en, fordi vi så jo har et program, og det er velfungerende, og så vil man kigge til, om andre ligesom finder noget andet. Så det kan man sige, der kan ske ændringer også, selvom den er kommet på markedet. Ja. Jamen, nu er vi jo sådan allerede lidt i de her lidt specifikke vaccinationsprogrammer, og vi kan jo nok alle sammen relatere til børnevaccinationsprogrammet. Fordi vi alle sammen har været børn, så har vi nok også med stor sandsynlighed fulgt det her. Nogle er altså også forældre til små børn, som følger det nu. Men altså, hvor længe har det eksisteret? Altså man kan sige, der har jo været, som I også nævnte, jo koppevacciner rigtig længe. Og så har vi haft dels difteri, og vi har haft poliovacciner. Og der er hele tiden kommet nye til. Det man kan sige, der er særligt ved vaccinationsprogrammerne, det er, at det er måske mindre hyppigt, man tager nogen ud igen. Nu nævner I koppevacciner, og jeg kan jo se jer herinde i studiet, at I ser unge ud, så I er formentlig ikke koppevaccineret, fordi man faktisk mente, man havde udryddet kopper, og derfor kunne fjerne den. Men ellers er det jo sådan med børnevaccinationsprogrammet, at det er noget, der tit og ofte tilkommer flere vacciner i. Altså jeg kan sådan lige top of mind huske, at koppevaccinen er taget ud, og tuberkulosevaccinen, det er sådan de 2, jeg lige kan komme i tanke om, men ellers er det vokset. Ja, og hvor mange, nu ved jeg ikke, om du kan huske det, men hvilke sygdomme er det, der egentlig er omfattet af det her? Jeg mener, vi er oppe på omkring 10. Ja. Altså det, der sker, det er jo heldigvis, at mange af de her sygdomme bliver samlet i vacciner. Så det er ikke sådan, at man nødvendigvis behøver at blive stukket rigtig mange gange, men at man er i stand til at samle vacciner, som skal gives samtidig i kombinationsvacciner. Og der har vi jo især for dem, der gives under 1 år, ret mange, der kan kombineres. Hvorfor er det vigtigt, at vi følger det her børnevaccinationsprogram? Man kan sige, at de vacciner, der ligger i børnevaccinationsprogrammet, de er vurderet blandt andet ud fra alvorligheden for det enkelte barn. Så de vacciner, der ligger i programmet, det er altså for at forebygge
sygdom, der kan være alvorlig for det enkelte barn. Og derfor så er det væsentligt, selvfølgelig for at forebygge sygdom hos barnet selv, men også hos andre i familien, der kan blive syge af en pågældende sygdom, hvis barnet alligevel skulle blive smittet. Og der kan man sige, der har vi også en særlig situation i Danmark, fordi vi har børn, som ret tidligt bliver passet uden for hjemmet. Og det vil jo sige, at risikoen for smitte jo er til stede blandt børnene. Så man kan sige, at det er vigtigt for barnet selv, og det er jo også derfor vigtigt, nu nævner vi børnevaccinationsprogrammet, men også vaccination til gravide, som jo også faktisk er til for dels at beskytte mor, men også meget for at beskytte barnet, når det er for lille til selv at blive vaccineret. Og nu snakkede vi bivirkninger lidt tidligere, men i forhold til børnevaccinationsprogrammet, hvilke bivirkninger er så almindelige efter vaccination af vores børn, og hvordan håndterer man dem som forældre eller pårørende til sådan en lille barn? Ja, altså det er jo sådan, at de fleste vacciner, de vil jo kunne give lokale reaktioner. Og det tror jeg, at de fleste har været med på. Man vaccinerer jo ofte de mindre børn i lår, og at de enten får rødme, hævelse, der hvor de er blevet stukket. Enkelte børn kan også være uheldige at få sådan nogle granulomer, altså sådan nogle lidt knude, der sidder der, hvor de er vaccineret, som kan klø for barnet. Og det er en af de bivirkninger, man så vil anbefale, at man indrapporterer, hvis man får sådan en lille granulomknude. Derudover så er der jo nogle af vaccinerne, som er det, vi kalder levende svækkede. Altså det vil sige, at man tager nogle af de vira, man vaccinerer imod, og så svækker man dem og vaccinerer. Der kan nogle børn få sådan en mild form for sygdom, når der er gået sådan 10 dage efter vaccination, og det er sådan typisk sådan noget som mæslingvaccinen, eller den vi kalder MFR, fordi den jo faktisk dækker 3, også forårsyrede hunde. Og er der noget, vi kan gøre for børnene i de situationer? Jeg tror, det er rigtig vigtigt med den psykiske situation omkring barnet, når man vaccinerer. Og der er det vigtigt, at det bliver en tryg og en rar oplevelse, fordi det jo selvfølgelig i sagens natur ikke er specielt rart at blive vaccineret, men hvis man kan fornemme på forældrene, at det her det er en god, tryg situation, som vi ligesom stiller op til, fordi vi mener, at den er vigtig, så giver man også en ro og en rummelighed til barnet. Og så er det klart, at hvis barnet får feber og sådan nogle ting, så er der jo en mulighed for at give feberdæmpende. Hvad nu, hvis man i det her børnevaccinationsprogram, hvis man misser en af vaccinerne, hvordan skal man så forholde sig som forældre? Ja, man skal ikke starte forfra, så man skal ikke sådan tænke, nå, det var det, så nu må vi tage den hele forfra. Man skal bestille en tid, og så komme ned og blive vaccineret. Og en af de ting, som er vigtige i den forbindelse, det er, at for eksempel, når vi har de vacciner, man får under 1 år, hvor man får 3. vaccine ved 12 måneder, der er det rigtig vigtigt, at man bliver vaccineret til tiden, fordi den indeholder kihoste vaccination. Og det er sådan med kihoste, at det er rigtig alvorligt for små børn. Og vi har jo set efter pandemien, at der har været toppe af kihoste om vinteren. Det forventer vi måske så, at vi slipper for så høje toppe de næste par år, men hvem ved. Men der er det altså rigtig vigtigt at blive vaccineret til tiden, fordi vi kan se, at bare de der forskydninger i uger, det gør altså, at barnet ikke når at blive immun, og dermed at flere bliver indlagt. Så der er altså de her forskydninger i tid vigtige, så der er altså noget med vaccinationstiden, som er vigtigt, særlig vigtigt over for særlige infektioner. Og der er man jo også begyndt at sende påmindelser ud og minde om igen og igen, at man skal følge vaccinationsprogrammet. Det ved jeg i hvert fald fra mine små børn, at man bliver påmindet om det. Jamen, det er jeg så glad for, du siger. Det er vi glade for virker. Det er nemlig noget, vi gør for vores afdeling, og noget, vi er meget stolte af på Statens Serum Institut, at vi har et vaccineinformationssystem, som vi kalder det danske vaccinationsregister, som man er i stand til at udsende invitationer og se, om folk er vaccineret. Og der får hvert barn et forløb, når de fødes, og der kan man så se, om de følger det, og der får de en invitation, og de får en reminder, hvis ikke de bestiller en tid. Og så overvåger I også tilslutningen til det, så ja. Det kan du tro. Vi overvåger tilslutningen, og vi prøver også at finde ud af, om der er sådan særlige karakteristika ved dem, som i mindre grad lader sig vaccinere. Nu er vi jo så heldige i Danmark, at vi faktisk har en høj tilslutning til børnevaccinationsprogrammet. Hvis vi lige ser bort fra det influenza-program, vi har haft til børn, det fik ikke nogen høj tilslutning, men resten har en høj tilslutning. Men derfor er det jo vigtigt at se, om der er noget særligt ved de procent, der ikke bliver vaccineret. Ja, fordi igen, vi har små børn, og jeg tror, influenza-vaccinationen, der har været de sidste par år, det har været den nemmeste vaccine for børnene at få på grund af den her næsevaccine. Det har været super nemt, de har jo ikke skulle stikkes, så det er imponerende faktisk, at der har været lav tilslutning. Ja,
Ja, og det var også, vi har jo talt lidt om det også, det der med, hvorfor der så lige pludselig med nogle ting ikke er så høj tilslutning. Og det, altså måske hænger det også lidt sammen med, at der er kommet mere fokus på det her med, hvad vi sprøjter ind og så videre. Og der jo kom lidt sådan en skepsis over for det i forbindelse med corona. Og så i øvrigt, en af de ting, der har været op at vende i forbindelse med MFR-vaccinen, det er jo, om den kunne give autisme. Så det er faktisk vores myte 4. Kan MFR-vaccinen give autisme? Nej, det er rigtigt, at det har været en af de sejlivede myter, men der kan jeg jo også sige, at nogle af vores kollegaer på Statens Serum Institut har medvirket til at kunne aflive den myte, at vaccination er forbundet med autisme. Og der har man simpelthen kunne se på studier fra danske registre og også med samarbejde eksternt fra, at det er ikke tilfældet. Derfor og til at sige, at det er en myte, der er fuldstændig aflivet, tror jeg er svært, fordi når først noget har bidt sig fast, så tager det mange år. Men altså, vi kan i hvert fald sige fra videnskabeligt hold, at det er ikke tilfældet. Og hvis vi lige skal slutte af med her på børnevaccinationsprogrammet, så er der jo desværre også nogle børn, som har særlige medicinske behov, eller af en eller anden grund ikke kan indgå i de her børnevaccinationsprogrammer. Så for at beskytte de her børn, så er det jo vigtigt, at der er stor tilslutning generelt til børnevaccinationsprogrammet, så de kan blive dækket af den her flokimmunitet, som vi også snakkede om tidligere. Men vi har været lidt inde på det, men hvad med de sygdomme, som ikke er så ofte forekommende mere? Hvornår og hvordan beslutter man, om de skal tages ud af programmerne? Det er jo sådan, at man også kigger internationalt i den forbindelse. Man kan godt have en lav forekomst i Danmark af en vaccineforebyggelig sygdom, som for eksempel mæslinger, som vi har set har haft meget lav forekomst i Danmark i en del år nu. Men det er også sådan med infektioner, og det så vi jo også med covid, at de krydser jo grænser. Og folk er jo glade for at rejse og holde ferie, så det vil sige, at man også kan få dem med hjem, når man er ude at rejse, hvor vaccinedækningen måske ikke har samme høje niveau som i Danmark. Og det gør jo altså, at selvom man isoleret set kunne sige, hvor langt skal vi ned på antal tilfælde i Danmark på en givet sygdom, for at det er lavt nok til at tage den ud af programmet, så må vi sige, at vi lever i en verden, hvor vi også er afhængige af andre. Og det vil kunne være tilfælde for eksempel som mæslinger, men det kunne også være tilfælde med sådan noget som difteri. Så vi er afhængige af, at der også er høj vaccinationstilslutning i udlandet. Og så kan man sige, for man nogle af de vaccineforebyggelsessygdomme, vi har taget ud, jamen for eksempel for kopper, der har også noget at sige, om det primært er noget, som gives fra menneske til menneske. Det vil sige, at man kan vaccinere sig ud af det, og så sikre sig, at det ikke kommer igen. Hvis der er et reservoir, for eksempel i dyr eller andre steder, hvor man kan få det igen, så er det jo ikke nok, at man har en del af befolkningen immune, fordi så kan de ikke immune jo blive syge af det. Så der er sådan forskellige ting, man skal tage højde for i den forbindelse. Ja, og hvis vi lige skal faktisk vende koppevaccinen igen, det er jo noget, Louise og jeg, vi er jo ikke blevet vaccineret mod kopper, men vores mødre er. Og nu står vi så med en situation med abekopper, eller mpox, som den kaldes nu. Hvilken betydning har det at være vaccineret mod det tidligere i forhold til ens immunitet over for abekopper nu? Jamen det er en rigtig interessant problemstilling, fordi vi jo netop mente, at kopper det var udryddet, derfor kunne vi tage den ud af programmet. Det var også en vaccine, som gav ar, og derfor jo heller ikke sådan helt nem at hverken give eller, kan man sige, bagefter sidde med arret. Men det er rigtigt, at man har kunnet se især i udenlandske studier, at man er bedre dækket, hvis man har haft en koppevaccine, før man eventuelt udsættes for smitte med mpox. Vi har lavet et studie, kollegaerne på Serum Instituttet har lavet, og der var effekten nok ikke lige så høj af en tidligere vaccine, som man så i udlandet. Men jeg tror, at konsensus derude, altså sådan globalt set, er, at man står bedre, hvis man har en grundvaccine med kopper. Men man kan også sige, at koppevaccinen, den var krasse sager. Så man vil sige, at der er stor forskel på den mpox-vaccine, som jo egentlig også er lavet for at forebygge kopper, men nu også er godkendt til mpox, men jo egentlig er lavet til en koppevaccine, som er noget mildere end den, vi andre fik. Så der er jo en vaccine derude nu, men den er jo begrænset, og man tænker ikke, at behovet er, så at det er en befolkningsrettet vaccine til alle og enhver.
Bliver den udbudt til alle? Nej, den mpox-vaccine, eller koppevaccine, der er nu, den var jo egentlig oprindeligt, det er jo et dansk produkt, som jo egentlig var lavet til at forebygge kopper, blandt andet for militærpersonale, fordi man jo altid havde bekymret for, at man kan våbengøre kopper. Altså det vil sige, at man kan bruge det som biologisk krigsførelse. Men nu har vi mpox, og der virker den jo altså også overfor. Og der er det altså tanken, at vaccinationsinitiativerne, de skal gå der, hvor man ser udbruddet, det vil sige Afrika. Og så særlige risikogrupper. Så vi skal ikke som sådan være bekymret for mpox i Danmark, lige nu i hvert fald? Vi skal ikke være bekymret for mpox i Danmark lige nu, men det er jo noget, som bliver fulgt, og det tror jeg, vi alle sammen har lært igennem covid-pandemien, at vi skal have en god international og global overvågning. Og i Danmark, der har vi jo nogle rigtig gode vaccinationsprogrammer, og jeg er sikker på, at vi sagtens kunne dykke ned i flere af dem, og det kan være, at vi skal gemme det til nogle fremtidige afsnit. Men hvis vi lige skal runde dagens sidste myte, så er vacciner ikke nødvendige, fordi sygdommen er så sjælden. For nogle sygdomme er det sjældent, at man bliver alvorligt syg. Og man kan også sige, at sygdommene jo ofte er sjældne, fordi vi har et vaccinationsprogram. Så for nogle sygdomme vil man jo se, at de kommer igen, hvis vi stopper med at vaccinere. Og det er jo for eksempel, hvis vi vender tilbage til mæslinger. Så det kan godt være, at man synes, jamen jeg har ikke set mæslinger i min tid, eller kender ikke nogen, der har haft mæslinger. Men det er jo sådan, at hvis vi stopper med det, så vil der altså komme mæslinger tilbage. Så det er ligesom noget, der er lidt afhængigt af hinanden. Altså vaccinerne undertrykker sygdommen, og så ser vi den ikke. Tusind tak, Bolette, for at gøre os klogere på det her emne. I er så velkommen. Inden vi lige slutter helt af med opsummeringen, så har vi et personligt spørgsmål til dig, og det er, hvad er det eller de mest betydningsfulde resultater, som du har gjort i din forskning eller karriere inden for forebyggelse af smitsomme sygdomme? Jamen, hvis jeg må nævne 2 ting. Det ene var under min Ph.D., som jeg lavede på Statens Serum Institut, og der var jeg med mine Ph.D.-resultater, hvor jeg undersøgte børn for tuberkulosesmitte på Grønland, eller i Grønland, i stand til at bistå med at lave et program for undersøgelse af tuberkulose deroppe. Altså, der blev simpelthen igangsat et program for screening af tuberkulosesmitte i skolerne i Grønland. Så det var jeg meget stolt af. Og den anden ting, jeg er meget stolt af, det er, at vi fik jo det vi kalder en HPV-vaccinationskrise i Danmark. Det var, kan man sige, et dansk fænomen primært. Men der var vi altså i stand til igennem en indsats, der rundede mange aktører og mange forskellige typer af interventioner i stand til at løfte tilslutningen igen, som nu ligger, som den gjorde før krisen. Og det er vi også meget stolte af, og det er også noget, vi har kunne tage med os ud internationalt. Så vil vi lige slutte af med at opsummere de 5 myter, vi har snakket om. Så Bolette, kan alle sygdomme forebygges med vacciner? Man kan sige, at der er i hvert fald et meget stort potentiale derude, som endnu ikke er høstet. Men at tro, at alle de sygdomme, vi overhovedet kender, de skal blive vaccineforebyggelige på et tidspunkt, det tror jeg er for meget at ønske sig. Myte 2, det var, om vacciner har skadelige bivirkninger og langtidseffekter. Alt medicin og medicinsk teknologi, der har en virkning, har også bivirkninger, og det har vacciner også. Det, der er vigtigt her, det er at huske, at vi har vurderet de bivirkninger over for den effekt, vaccinen har. Og vores myte nummer 3 omhandler, om det er bedre at blive immuniseret gennem sygdom end gennem vaccination. Nej, det er det ikke. Vaccinationen, den giver dig en immunitet, som gør dig i stand til at bekæmpe sygdommen, når du møder den. Hvis ikke du er det og møder sygdommen uden immunitet, jamen så kan du blive alvorligt syg. Myte 4, det var den mest sejlivede, tror vi, der har været meget op i tiden der. Det var, om MFR-vaccinen giver autisme. Det har vi ikke kunne dokumentere, og der har vores kollegaer på Statens Serum Institut lavet nogle meget, meget flotte studier, som netop har været med til at aflive den myte. Og vores 5. og sidste myte. Vacciner er ikke nødvendige, fordi sygdommen er så sjælden alligevel. Og det er jo netop fordi vi vaccinerer, at vi ikke ser sygdommen. Gør vi ikke det, jamen så er vi rigtig mange sygdommene komme igen. Tusind tak, fordi du ville være med i dagens afsnit, Bolette. Og tak fordi jeg måtte.
Det her afsnit, det var skrevet og tilrettelagt af Louise og Anna, og så er det redigeret af Rafael Sieber, og så er vores jingle komponeret af Flemming Scheutz.